Hej, velkommen til denne lille gennemgang af NewBIM's Detailed Design Template. Allerførst så starter vi lige med vores browser herover til venstre. Den er delt op i to kategorier, en folder og en subfolder. Det vil sige, at vi har i folderen, der har vi hovedkategorien, og i subfolderen, der har vi så de forskellige underkategorier. Vi har en, der hedder Projects, hvor der ligger blandt andet vores Close View her, som I kan bruge som en journal til projektet. Så ligger der lidt hjælp, brand, navngivning og skitser osv. Så har vi selvfølgelig oversigt for plan og opstalter og snits og 3D-views. Så har vi noget Analyze herinde, hvor vi har arealplaner, og vi har brand og lyd og bærende dele. Og så har vi lidt til radering. Og så har vi til export til Ecotect, IFC, Navisworks og Sigma. Og så har vi til sidst her til print. Så har vi vores skemaer, hvor vi har arealskemaer og program, og så har vi tegningslist hernede. Vi har vores sheets, og der er så A3 til A1, lidt forskelligt hernede. Og så har vi selvfølgelig alle vores families. Og templaten fungerer på en måde, at hvis vi lige går ind i en plan her, så kan vi se, at lige til at starte med, der vil lige have sådan en boks hernede, og den er simpelthen oprettet for at vise, at browseren er delt op på følgende måde, og dem kan I bare slet, der er lavet view templates til de forskellige views. Det vil sige, hvis vi sletter vores snit her, så vil den selvfølgelig forsvinde herude på section her. Men når I så opretter nye snit, så kan I så gå ind i view heroppe, og så sige Apply Templates, og herinde, der kan I så vælge den, der hedder Section, som ligger der. Så vil den automatisk generere en mappe i folder, og så en subfolder mappe for Section. Og I kan selvfølgelig customisere de her, som I har lyst til, men vi har i hvert fald lavet et udmærket prædefinerede forslag til, hvordan et snit skal se ud, og en plan, og en opstalt, og facade osv. osv. Den, der hedder baseplan her, det er en sokkel- eller fundamentsplan for arkitekter. Hvis vi skal kigge på vores materialer, så kan vi gå ind her i Manage og Material, og så kan I se, at der ligger nogle herinde materialer. Og dem, der hedder BIPS, det er selvfølgelig dem, der har BIPS-skraveringen. Og ude i den map, jeg får tildelt, der ligger der også en map, der hedder projekteringsmaterialer. Og den henter I ved at gå ind og så trykke på ikonet hernede, og så sige Open Existing Library, sådan. Og så vil I komme ind i jeres, der hvor I nu har sat jeres hovedmap. Nu går vi lige sådan her. Den, der så hedder Detail Design, åbner I den, og der ligger den her biblioteker her. Og der kan I så trykke på den her projekteringsmaterialebibliotek, og så sige Open, sådan, her. Og så kan I se, at nu har vi alle de forskellige BIPS-skraveringer herinde i henhold til den nye bekendtgørelse. Og dem kan I selvfølgelig bare trykke på pilen, og så smider vi jeres bibliotek, og så anvende. Men alle, som udgangspunkt er alle materialer herinde, alle vægge og alt er sat op med BIPS-skraveringer. Så når I bruger isolering, hård og blød, og murværk og stål osv., så har de allerede fået den BIPS-skravering, de her tilhører. Hvis vi lige skal kigge på vores vinduer, så kan vi lige lave en væg, sådan her, og vi laver lige en kasse, sådan her, sådan, og så kan vi sætte et vindue ind. Der har vi så forskellige vinduer herover i browseren, og I kan se, at der er kun én type af hver vindue, og det er simpelthen, fordi I selv skal gå ind og definere jeres type, og nu vil jeg lige vise jer, hvordan det fungerer. Men lad os nu tage det her vindue her, og så sætte ind her, sådan. Hvis vi så klikker på vinduet her, og så går ind i Edit Type, så kan vi se, at der er et fag, og der er to fag her, og der kan I så definere via rullegardin, hvad åbningen skal være. Hvis vi lige går ind i vores sydfacade her, så kan vi se, hvad jeg mente med det. Sådan her. Hvis jeg klikker på vinduet og trykker på Edit Type, og tager så det første fag, det er så der, i det her tilfælde det øverste, og så siger vi, okay, det skal være sidehængt højre, og så siger vi Apply,
Og så siger vi OK. Det der så skete nu, det var så, altså, nu kan vi se, okay, den vender jeg forkert, og det er fordi, at alle elementer i Revit, de kan rotere om sig selv, vinduer og døre, så derfor så skal vi ind og lige trykke på den pil der, sådan der, sådan at det bliver spejlvendt om sin centerakse. Når vi så har gjort det, så kan vi gå tilbage til vores view, og så kan vi se, okay, nu passer det med, hvad hedder det, med åbningen, og nu kan vi så ellers sige, okay, vindue nummer 2, det skal være sidestyret venstre, eller det nederste, sådan, og så kan vi så se, at signaturen passer. Og går vi ind i vores schedule her, og vores vindueskema, sådan, så kan vi se nu, at vi har en åbning i første fag, der er sidehængende højre, og anden fag sidestyret venstre. Vi har nogle murmål, og vi har nogle karmål. Karmål, de bliver genereret ud fra murmål, og så fra den fuge, der ligger i vinduet. Det vil sige, hvis vi går ind her og klikker på vinduet, går ind i edit type, og så har vi 12 mm fuge her. Hvis vi ændrer den til 20 mm, så vil vores karmål automatisk reducere sig, sådan at det kommer til at passe. Men husk altid, at bredde og højde, det er murmål. Det samme er gældende for dørene. Vi har en række forskellige døre, indvendige, udvendige og dobbeltdøre her. Glas, men lad os tage en udvendig dør, en 9M dør, og sætte den på her. Sådan. Og vi kan gå ind i, og den er så højrehængs. Og det er det samme her, den hedder åbning. Her, der kan vi se højrehængs. Og hvis vi går over, så er venstrehængs. Og det samme gør sig gældende her, hvis det er sådan, at den ikke passer, så får den lige til at dreje med den der centerakse der, sådan der. Så er der styr på det. Og det hænger igen sammen med dørskemaet. Det vil sige, at vi går ind her, og så kan vi se, okay, den dør der, den er sidehængt venstre. Så på den måde, så har vi hele tiden overblik over, hvilke åbninger der er i dørvinduer. Hvis vi skal kigge på vores arealprogram, så fungerer det på den måde, at vi har et rum. Vi kan sætte rum ind sådan her. Og vi går så ind i vores arealprogram, sådan. Og det kan vi se, at vi har vores rum hernede for neden. Og den måde, det fungerer på, det er simpelthen, at man har et areal, måske oplyst fra et program, hvor det er sådan, at vi kan sige, at jamen, vi har 30 kvadratmeter. Og der kan vi se, jamen, at vi har udfyldt 97%. Men har vi nu bare 25 kvadratmeter til rådighed, så kan vi se, at vi har overskrevet, og så bliver den rød, og vi kan se, hvor meget der er. Så på den måde, så er der hele tiden styr på dine kvadratmeter i rummene. Under schedule hernede, under den, der hedder drawing overview, kan vi se selvfølgelig alle de tegninger, som er i projektet. Og den, der hedder Drawing List Overview her, går vi ind og definerer, hvem der skal have hvad. Det vil sige, jamen, hvis myndigheden skal have generelt for eksempel, og de skal have en plantegning, og det skal hovedentreprenøren også, men ingeniøren skal ikke have, og så entreprenøren osv. osv. Så kan vi se, at når vi vinger af i den her liste her, så kan vi gå ind i myndigheder og så se, jamen, de skal have en, der hedder general, og så skal de have en plantegning. Og herinde, så vil vi så kunne se, at de to tegninger, så er blevet lavet herinde, klar til print, og det samme gør sig gældende ved de andre af spillet. Den har selvfølgelig kun en, den er fået tildelt, og ingeniøren har også kun en, og entreprenøren vil gerne have to, ja, de er der. Så på den måde, så har man hele tiden styr over, hvem der har fået hvad, og hvem der skal have hvad med hensyn til tegninger. Hvis vi skal kigge på de her forskellige analyse, så kan vi tage det, der hedder FireView, og det er 3D-view, og der kan vi se, at der har vi selvfølgelig bare en hvid, men hvis vi klikker på en væg og går over i vores browser, så kan vi se herovre, at vi har en, der hedder celle og sektion. Alt efter hvilket vi vinger af i, så vil væggen få en signatur for den brandklasse, det nu har. Det samme gør sig gældende ind i SoundView, hvis vi går ind her og så kigger på den her, så kan vi se, at den er rød, og det er den, fordi at der ikke er, nogen lydklassifikation, ikke defineret. Hvis nu den hed 25, eller dB, eller hvad nu man skriver her, så vil I se, at så vil den type væg, der vil blive hvid. Så vi skal ses med, at alt, hvad der er rødt, det er, fordi det ikke har en lydklasse på sig. Og der er selvfølgelig også arealplaner for bygningen, og vi har lidt omkring renderinger, og vi har noget export til Ecotect, som er sat op, og vi har IFC, og vi har Navisworks og Sigma. Navisworks er sat op med parts, det vil sige, hvis vi går ind og klikker her på 3D.
Hvis vi går ind i Navitwork og så trykker på hvad hedder det, 3D Navitwork her, så kan vi se, at den hedder Parts, og det gør den, fordi at den er sat til at vise de forskellige opdelinger, der er i elementerne. Det vil sige, hvis vi klikker på et element og går op og trykker Create Parts, så den her, så vil vi kunne se de forskellige elementer, der er i væggen, som er til eksport til Navitwork. Det var en hurtig gennemgang af templaten, og god fornøjelse.